Velkommen til Kjermgaard. Mit navn er Jakob Kjermgaard, og i dag vil jeg guide dig igennem en lille guide til, hvordan man opretter en website på Facebook. En ganske normal website, som den jeg har fundet frem her på Facebook, som McDonald's har lavet. Det er det, vi skal prøve på at finde, vi skal lave i dag. Og som vi ser hernede, så har McDonald's på verdensplan faktisk 7,5 millioner fans. Så det vil sige, at hver gang de kommer med et budskab her på Facebook, hver gang de opdaterer på deres væg, så kommer den ud til 7,5 millioner mennesker. Så det er en unik måde at interagere med sine fans på, finde ud af, hvad der rører hos dem, og komme frem med nye budskaber. Det vi også skal se på i dag er, det vi ser hernede, de her forskellige små undersider, som de har liggende. Fordi det er jo her, man virkelig kan komme frem budskaber, promovere produkter, reklamere for forskellige ting. Men at oprette en website på Facebook er i virkeligheden ufattelig enkel. Det man gør er, at man går ind på den her URL fundet her, facebook.com/pages/create.php, og så kommer man ind på den her side, hvor Facebook tilbyder 6 forskellige former for websites, man kan lave. Alt efter hvad det er, du gerne vil promovere. En lokal forretning, sted, virksomhed, organisation, institution. Hvis det er et brand eller produkt, du gerne vil promovere. Det kan være, du er kunstner, du har et band, du er en offentlig person. Underholdning eller sag og fællesskab. Hvis du er en skoleklasse, eller hvis du har en god sag, som du kan indsamle penge til eller noget, så er det den her, du skal have fat i. Det vi skal have fat i i dag, er den, der hedder virksomhed, organisation og institution. Fordi det er her, man retter en ganske normal virksomheds profil website inde på Facebook, hvor vi netop kan få det, som vi rigtig gerne vil have. Det med, at vi kan trykke synes godt om, vores kunder, vores fans kan trykke synes godt om, og så har vi lige pludselig interaktionen med dem. Hvis vi trykker på virksomhed, organisation og institution, så kommer det lille op med, at vi skal vælge, hvad det er for inden for hvilken branche vi er, hvad det er, vi godt vil lave, hvad det er, vi laver. Og hvis der ikke er den branche, som du er inden for, så kan man oprette den blot som virksomhed, og så skrive virksomhedens navn, og trykke jeg accepterer betingelser, og trykke kom godt i gang. Så enkelt er det i virkeligheden, så oprettes din website, så kører det. Det vil jeg ikke gøre nu, fordi jeg har lavet en website til Kjermgaard, men jeg kan lige gå ind og vise jer, at det som man kommer til er i virkeligheden ganske normalt. Du skal indtage dine oplysninger om websiten. Hvad er navnet på den, hvad grundlagt, alle de her ting. Og så kører den. Det er ikke sværere end det, det er i virkeligheden ufattelig enkelt at oprette sådan en side. Men det som vi så over hos McDonald's, var jo de her undersider, som vi gerne vil have liggende, som er vigtige for os, for at vi kan interagere, eller vi kan promovere vores produkter. Og det gør du herinde under redigere indstillinger. Hernede er noget, der hedder applikation. Jeg trykker her. Så kommer vi allernederst nede, er der noget, der hedder FBML. Og hvis du klæder den applikation, og trykker til gå til applikation, så kommer der sådan en lille en op her. Nu har jeg allerede sat en HTML ind. Men altså FBML'en gør muligt for dig, er, at du kan skrive en titel på det her fanblad, og så ellers lægge en HTML ind. Og det er selvfølgelig problematisk, hvis du ikke kan finde ud af at programmere i HTML. Kan du det, så er det meget enkelt. Så sætter du din HTML ind her, og så kører det sådan set. Og det vi kan se, sat ind her, denne her HTML, er vores forside på Facebook websiten. Den ligger her, som gerne kunne få folk til at tage den action at blive fan af os. Og det er kort sagt måden, man gør det på, så enkelt er det. Man kan sige, at jeg har også lagt en anden ind, du kan tilføje så mange du vil, der handler om, hvad der er godt indhold på en Facebook-side, hvad er vigtigt af. Og du kan tilføje så mange du vil, så du kan promovere de forskellige produkter, og hvad du vil. Når du har oprettet din Facebook-profil, får du også adgang til en masse andre oplysninger om folk, der
kommer og går for din Facebook-profil. Du kan hele tiden finde ud af, hvordan det går med din website. Det kan du gå ind under det, der hedder Vis indblik. Og den her side, jeg har oprettet nu, den er jo helt ny, så der har ikke været nogen som helst brugere endnu. Det kommer forhåbentlig i løbet af næste par dage, skulle der gerne komme en hel masse. Og alle dine interaktioner med dine brugere og tilgang af brugere kommer til at blive vist som grafer her. Så du kan gå ind og følge med i, hvor godt du klarer dig at måle på, om det du gør på Facebook, det fungerer. Det var egentlig så enkelt, som det nu kan være, hvordan man laver en Facebook-profil, hvordan man laver undersider, og hvordan man tjekker, om man gør det rigtigt. Jeg håber meget, at du kunne bruge det. Tak fordi du så med, og pas op på dig selv til næste gang.